Lad os se på, hvordan vi kan løse ligningen x i anden lig med 5 minus x. En løsning til ligningen er et tal, som når man sætter det ind her på venstre siden, så får man samme værdi, som når man sætter det ind på højre siden. Så vi kan jo lige prøve os lidt frem med nogle forskellige værdier. Hvis nu vi sætter x lige med 1 og ser, hvad bliver venstre siden, altså det er jo så x i anden. Så hvis vi sætter 1 ind her, så bliver det 1 i anden, 1 i anden, 1 gange 1, det er bare 1. Så kan vi jo se på, hvad vi får, når vi sætter ind på højre siden. Højre siden, det var 5 minus x, så det er så 5 minus 1, så det giver 4. Så vi kan se, at x lige med 1 er i hvert fald ikke en løsning, fordi venstre siden og højre siden giver ikke den samme værdi, når vi sætter x lige med 1 ind. Så kan vi prøve med en anden værdi, x lige med 2. Så får vi på venstre siden 2 i anden, altså 4. Og på højre siden, der får vi 5 minus 2, altså 3. Det er altså heller ikke samme værdi, så 2 er heller ikke en løsning. Lad os prøve nogle flere tal. Vi kan se, at x lige med 3 er heller ikke en løsning, fordi venstre og højre siden giver forskellige værdi. Venstre siden giver 9, og højre siden giver 2. Og vi ser, at 4 er heller ikke en løsning, fordi at venstre og højre siden giver forskellige værdier, når vi sætter x lige med 4 ind. Og faktisk så bliver det mere og mere skævt. Så lad os prøve at gå den anden vej i stedet for. Jeg prøver med x lige med 0. 0 i anden, det er 0. Og minus 0, det er 5. Så 0 er ikke nogen løsning. Vi prøver nogle flere tal. Lad os tage x lige med 1 og nej, minus 1 og minus 2 og minus 3 og minus 4 og se, hvordan det ser ud der. På venstre siden får vi altså minus 1 i anden. Det er vigtigt at sætte parentesen, fordi det betyder jo minus 1 gange minus 1. Og det er jo 1. Og minus 2 i anden, det er minus 2 gange minus 2, altså plus 4. Og minus 3 i anden giver på samme måde plus 9. Og minus 4 i anden, det giver 16. Så lad os prøve at regne højre siderne ud. 5 minus minus 1. Minus minus 1, det bliver jo til plus 1, så der står faktisk 5 plus 1, altså 6. Og 5 minus minus 2, det er 5 plus 2, altså 7. Og 5 minus minus 3, det giver på samme måde 8. Og endelig 5 minus minus 4, det er 5 plus 4, altså 9. Så vi kan jo se, at der var jo ikke nogen af de her tal, jeg valgte, hvor venstre og højre side gav samme værdi, når vi satte tallet ind. Men der var dog nogle steder, hvor vi kom tæt på. For eksempel her har vi, at venstre siden giver 9, og højre siden giver 8. Det er dog lidt tæt på hinanden. Så lad os prøve at tegne det. Altså lad os prøve at få et overblik over de mulige værdier for venstre og højre siden ved at tegne det. Her har jeg et koordinatsystem, og nu kan jeg så prøve at indtegne for de forskellige x-værdier her værdien af den venstre side af lighedstegnet. Så når x er lige med 1, så er venstre sidens værdi også 1. Så hvis jeg herudaf har x, og heroppe af har venstre sidens værdi, så er det altså 1,1 her. Når x er 2, så har venstre siden værdien 4.
2,4 og 3 og 9. 3 og 9. 4 og 16. 4. Og på samme måde med de andre værdier sætter jeg også lige ind. Sådan. Og nu kan jeg se, jeg kunne jo godt have valgt en hel masse x-værdier imellem tallene her. Jeg kunne for eksempel også have valgt at prøve med x lige med 1,5 og x lige med 2,5 og så videre. Men hvis nu jeg kigger på mine punkter her, så kan jeg se, at de ligger jo på en, det er faktisk det, der hedder en parabel det her. Så hvis jeg nu prøver at tegne en blød kurve igennem de her punkter, så har jeg et godt billede, et godt overblik over værdierne af venstre siden, når x-værdierne, altså når x-værdien varierer mellem minus 4 og 4. Så det prøver jeg lige. Ja, det er ikke helt let her på fri hånd, men lad os sige, at det her det er nogenlunde billede af de mulige værdier på venstre side af lighedstegnet, når x varierer mellem minus 4 og 4. Så gør jeg på samme måde med værdierne her på højre siden. Så når x er lige med 1, så har højre siden værdien 4. Og når x var 2, så var værdien på højre siden 3. Og x3 giver værdien 2. Og x4 gav værdien 1. Og i 0 der havde vi 5. Og så indsætter jeg lige de sidste. Og når jeg nu kigger på, hvordan punkterne ligger her, så ser det ud, som om de ligger på en ret linje. Sådan. Så den røde linje her repræsenterer altså de mulige værdier på venstre siden af ligningen, når x varierer mellem minus 4 og 4. Og på tilsvarende måde den blå kurve her repræsenterer de mulige værdier af venstre siden, når x varierer mellem minus 4 og 4. Så der, hvor de to krydser hinanden, det må jo være der, hvor de to ligninger har samme værdi. For eksempel her har vi, når x er lige med cirka minus 2,8, ser det ud til, så har de altså samme, så har højre og venstre side samme værdi, når vi indsætter x lige med minus 2,8. Og på samme måde, når vi indsætter, her er der jo også et skæringspunkt, når vi indsætter x lige med 1,8 cirka. Og hvis vi lige regner efter og sætter x lige med minus 2,8 ind på venstre siden, så er det altså minus 2,8 i anden, og det giver 7,84. Og hvis jeg sætter ind på højre siden, 5 minus 2,8, så er det jo altså 5 plus 2,8, det giver 7,8. Så vi kan se, at de her to værdier, de stemmer næsten overens. Og nu har jeg jo aflæst meget groft her og tegnet lidt groft, så det passer sådan set udmærket. Og på samme måde med den anden løsning, x lige med 1,8, hvis vi prøver at se, hvad får vi, når vi indsætter 1,8 på venstre siden, altså siger 1,8 i anden, så giver det 3,24. Og 5 minus 1,8, det er 3,2. Så igen, de her to værdier, de stemmer næsten overens. Så det er altså en måde, at man kan finde løsninger til ligningen ved at tegne, så at sige, venstre siden og højre siden her hver for sig, og se, hvor de to kurver skærer hinanden. For der, hvor de skærer hinanden, det må svare til løsninger på ligningen.
Og vi kan også godt se her, at når x er lige minus 2,8, så får man jo det samme værdi, når man sætter ind. Man får nemlig cirka 7,8. Og den anden løsning, når x er lige med 1,8, så får man også den samme værdi her, cirka 3,2. Så det er selvfølgelig lidt besværligt, hvis man skal sidde og lave det her i hånden, som jeg har gjort det her. Men det her med at tegne grafer fra højre og venstre siden, det er Inspire rigtig god til. Så nu vil jeg se, hvordan det ser ud, hvis man laver det her i Inspire. Ja, så er jeg inde i Inspire, og jeg har skrevet min ligning op, x i anden lige med 5 minus x. Nu vil jeg så prøve at tegne ligningen i Inspire. Jeg vil lige sådan her, så jeg tilføjer en grafapplikation. Og nu skal jeg så tegne først venstre siden. Så jeg skriver simpelthen bare venstre siden ind her, der hvor der står f1 af x. Så x i anden. Enter. Og så får jeg tegnet parablen her. Godt se, det ligner den, jeg havde før. Og på samme måde, dobbeltklikker lige her oppe i grafvinduet, så kommer der noget f2 af x frem her. Og der kan jeg så skrive venstre siden. 5 minus x. Enter. Så det var min linje, som jeg også havde før. Så det er jo noget nemmere. Og nu kan jeg så få Inspire til at aflæse skæringspunktet her ved at gå ind i værktøjskassen, undersøg grafer, skæringspunkt. Jeg kan kun finde et skæringspunkt ad gangen, så nu markerer jeg lige, at det er det første her, jeg vælger. Sådan der. Så får jeg skæringspunktets koordinater. X-koordinaten er altså minus 2,79. I kan se, det er meget tæt på de minus 2,8, som jeg fandt frem til før. Og hvis man vil have flere decimaler end de to her, så kan man lige højreklikke herinde på tallet og vælge attributter. Og så kommer der nogle muligheder frem her, hvor man kan sætte nogle flere decimaler på, hvis man vil det. Så nu har jeg fået 5 decimaler på her. På samme måde finder jeg lige det andet skæringspunkt. 1,79, altså meget tæt på de 1,8, som vi fandt ved håndkraft. Og på samme måde kan jeg her sætte nogle flere decimaler på, hvis jeg vil det. Hvis nu jeg vil regne ud, hvor nøjagtigt det her egentlig passer, så kan jeg jo prøve at sætte x lige med minus 2,79129 ind på højre og venstre side. Så jeg kan lige kopiere tallet her. Og så i et matematikfelt. Lige sætte tallet ind i en parentes, for det er negativt. Opløftet i anden. Og så kan jeg prøve at sætte det ind på højre side, 5 minus, husk igen parentesen. Du kan se, når jeg indsætter tallet på højre og venstre side, så får jeg altså stort set den samme værdi her. Så det passer fint, og jeg kan jo prøve efter med det andet, med den anden løsning også. Og se, at den også passer rigtig fint. Lad os se på et andet eksempel. Vi kigger på ligningen en halv x i anden plus 2 er lige med 3x minus x i anden. Så kan vi jo prøve at løse den ved hjælp af solvekommandoen. Lige huske komma x til sidst. Og så skriver Inspire bare false. Og hvad må det betyder? Ja, for lige at kunne forstå det, så kan vi jo prøve at se, hvad sker der, når vi tegner ligningen, ligesom vi gjorde før. Så jeg tegner lige først venstre siden. Det var en halv. X i anden.
skal lige huske decimal punktum. Og dobbeltklikker for at få den næste frem, og det var 3x minus x i anden. Der var vist noget galt. Jeg glemte plus 2 her. Så jeg går lige op og finder f1 igen, og så husker jeg at tilføje plus 2. Sådan. Og så kan vi jo se, at de to grafer ser ud til slet ikke at skære hinanden. Og det betyder jo så, at for alle værdier af x har de her, altså har venstre og højre siden, forskellige værdi, fordi de ikke skærer hinanden. Så det betyder altså, at den her ligning, den har simpelthen ikke nogen løsninger, og det er derfor solve, den kommer med den her besked om false. Det er simpelthen, fordi ligningen har ikke nogen løsninger. Lige et sidste eksempel. Vi kigger på ligningen 1,2 i x lige med x. Og lad os prøve at tegne den. Så jeg skriver først 1,2 eller 1.2 i x. Og højre siden, den hedder bare x. Sådan. Så vi kan se, der er en løsning her. Og vi kan finde løsningen ved at undersøge grafen, skæringspunkt. Så vi kan se, at der er i hvert fald en løsning, der er 1,26. Så når x er 1,26, så er højre og venstre side af ligningen lige store, så er 1,26 en løsning. Men når man løser ligninger grafisk, så skal man være bevidst om, at vi kigger jo bare på et udsnit af hele koordinatsystemet. Vi ved jo ikke, hvad der sker uden for det lille udsnit, vi kigger på. Hvis jeg nu lige flytter koordinatsystemet lidt og zoomer lidt ud, så kan vi se, at der er jo faktisk også en løsning heroppe. Så den får man jo ikke øje på, hvis ikke man lige tænker over at kigge efter den. Så det er sådan en snubletråd ved at løse ligninger grafisk. Det kan være en rigtig god metode, og den giver lidt indsigt i ligningsløsningen. Men man kan risikere at overse nogle løsninger, fordi at vi jo kun kigger på et udsnit af koordinatsystemet. Så i det her eksempel, der var der altså to løsninger, og det kan man godt komme ud for. Det kunne i princippet være endnu flere løsninger, men nu kender jeg faktisk de her typer, så jeg ved godt, der kan ikke være flere løsninger her. Ja, det var lidt om at løse ligninger grafisk.